sammen, så i dag så vil vi lave sådan en outfit-video. Yes. Der er ikke så meget andet at sige. Nej, der er egentlig ikke så meget at sige, så Yes. lad os til at komme i gang, og vi håber selvfølgelig, I kan lide vores video. Hvis I kan det, så husk at abonnere på den her kanal. Og like den. Og like den. Og Så ved vi, kommenter. Kommenter endelig. Det vil vi rigtig gerne få have. noget inspiration. I dag, der har jeg det her på. Og mit tørklæde, det er fra Monkey. Og det fik jeg på tilbud til 50 kroner. Og min jakke, så det er mit tørklæde af. Den er fra en butik over i USA. Jeg ved ikke helt, hvad den hedder. Hvad mærket er. Det er Wet Seal. Den ser sådan her ud, og den har bare nogle enkelte lynlås, som faktisk ikke rigtig særlig meget virker. Men den er rigtig pæn. Den kan jeg godt lide. Og så har jeg en t-shirt på, og den er fra Pieces, men jeg har købt den i noget, der hedder Farlig Fredag. Og den var der 75% tilbud på, og den har bare sådan nogle fold her ved ærmerne. Det er en large, så den er meget stor. Og så er den bare sådan, hvad hedder det? Meleret. Ja, og den går bare sådan ned her bagved. Det kan jeg rigtig godt lide. Og så har jeg et bælte på, bare sådan brun lidt her, fra H&M. Ja, det giver bare sådan lidt detalje. Og så har jeg nogle lyseblå jeans på fra Only, som har kostet 250, tror jeg. Og de har bare sådan 3 knapper her, en lille smule højtaler, en lille bit smule. Så de ser bare sådan her ud. Ja. Og mine støvler, eller boots, hvad hedder de? Biker boots, det tror jeg. De er fra en butik inde i København, som noget af skofeber. De kostede 200 kroner, men de var sat 300 kroner ned, så jeg fik dem til 200. Og mine smykker, min halskæde her, den er fra Gina Tricot, og den fik jeg til 25 kroner, fordi der var tilbud på den. Og min armbånd her, sådan bare et sort og et sølv med nogle små sådan ringsten. Det fik jeg i fødselsdagsgave af min farbror og hans kone. Og jeg ved ikke helt, hvad det kostede, hvor det fra faktisk. Men det var nogle søde armbånd, synes jeg. Så ja. Okay, så hej alle sammen. Det her det er så mit outfit. Og mit hår, det har jeg bare valgt at have sådan glattet og løst. Og så har jeg så lavet sådan en fin lille flætning op i toppen, som er fransk, og så går den ud i sådan en helt normal flætning. Jeg ved ikke, om man kan se det. Halskæde. Den er fra Plaza, skulle jeg gerne mene. Og der står bare mit navn, Sofie. Så det, ja. Så min jakke, den er fra Only, og det er sådan en, jeg tror det er falsk læderjakke, ja. Men den er sådan sommeragtig, forårsagtig. Den kan jeg meget godt lide, den er rigtig fin. Og den har bare sådan, ja. Så har den sådan 2 lommer her i siden. Jeg skal flytte mit hår. Så den har bare lige sådan 2 lommer. Jeg ville ønske, der var sådan lidt lynlås lommer. Fordi at telefonen og sådan noget, det kan godt røve ud. Men det er sådan fint nok. Så det er den jakke, jeg har på. Men min trøje her, den er fra Saint-Tropez. Og jeg har ingen idé om, hvad den har kostet. Jeg har fået den, så jeg har ingen idé, ja. Og den har bare sådan nogle cirkler, nogle med forskellige farver, som bare gør den lidt mere fancy, jeg ved det ikke. Og så har ærmerne, de går sådan nogenlunde hertil. Så det er sådan meget let, tror jeg, på, og den er meget fin. Så for mine bukser, der har jeg de her på fra Only. Og de har sådan nogle rigtig fine, sådan nogle lynlås her. Der er egentlig ikke lommer i. Det er bare sådan til pynt. Så. Men de er meget enkle, bare sådan et par sorte jeans. Nogle fra Only. Og mine sko, de er fra Intersport eller Sportsmaster. Og de koster 900 kroner. Nej, mine bukser koster 300 kroner. Men mine sko koster 900 kroner, og de er fra Sportsmaster. Og det er Nike Free Run nummer 3, mener jeg. Og de er sådan vildt behagelige på, så ja.
det er så hele mit outfit. Og vi håber, I kunne lide vores video. Så vi ses!